Harald. Hvad så, Harald? Hvordan går det? Fint. Ja, skal du have et lift? Nej, tak, jeg bliver hentet. Der kan sgu heller ikke være flere derinde. Hvorfor er I altid så mange inde i jeres biler? Det er godt for miljøet. Prøv at høre, jeg skal have mine penge, Harald. Må jeg lige have lov til at komme ud først? Jeg skal have de penge, Harald. Okay? Skal jeg i hvert fald bruge en uge. Ако вре неделю нон-стоп Чуєш, я б не можу. Стає совін кошером, чуєш. Рабе не може неделя да помине. Ай, више, дате паре ебо. Skal du have en uge, så er vi enige om sukker op til 3,5, okay? Jeg skal have dine renter, ikke? Og mandag, Harald. Husk det.